Velkommen i Kassen med David Bjerre, så skal vi snakke om det sandfærdige action-komediedrama American Made fra 2017. You have a drop-off and pick-up service here every other Thursday. Cuban exiles. They pay commercial pilots to smuggle homegrown contraband through Canadian hubs, Vancouver and Montreal. Right? I'm sorry, I don't know what you're talking about. No? You're smuggling cigars. You have an interesting file, Barry. File? Starts off with a bang. Top of your class in the Civil Air Patrol, youngest pilot in TWA history. You were going places. What's going on here? Revolutions in the air, Barry. Central America, right now. We're building nations down there, Barry. We're building nations. It's America at its fucking finest. And we could use someone like you. Så er vi kommet til den tid igen. Den tid, hvor vi skal glemme et øjeblik, at Tom Cruise er en hjernevasket kultleder i virkeligheden, og bare prøve at nyde en af hans film. Sådan ukritisk. Ja, så det er det, vi gør nu her. American Made er den mere eller mindre sandfærdige historie om piloten Barry Seal. Hvor sandfærdig den er, det kommer vi tilbage til lidt senere. Vi starter vores fortælling i 1978, hvor Barry han er pilot for TWA. Altså almindelig passagerpilot, men han keder sig bragt, ganske enkelt. Og så er det så heldigt, at han bliver antastet af CIA. CIA har brug for en rastløs fyr som Barry, og de har brug for en god pilot. Hans nye opgave bliver at flyve rekognosceringsmissioner i Mellemamerika. Han skal simpelthen tage billeder med sit lille fly der, flyve ind over forskellige sådan, oprørsstyrker og sådan noget. Og så, mens han undgår en regn af kugler, så skal han tage billeder af, hvad han nu ser der. Så CIA får en idé om, hvad der sker i Mellemamerika. Men der går naturligvis ikke lang tid før det udvikler sig. Senere bliver Barry også involveret i narkosmugling og våbensmugling. Alt sammen i samarbejde med CIA. Fordi vi er jo i en sprængfarlig tid her i den her periode i slut 70'erne, start 80'erne. Der oprør i Mellemamerika. CIA prøver at arrangere våbenleverancer til nogle af de her oprørere. Samtidig så forsøger Pablo Escobar og have en streng og få gang i deres eksport af kokain til USA. Og mens alt det her foregår, så render Barry altså rundt, og han havner midt i det her cirkus af uhyrligheder. Og det er jo altså meget fint til at starte med. Pengene vælter ind for Barry, og operationen vokser, og der kommer flere våben og flere stoffer, og flere penge og flere stoffer og flere våben. Det eksploderer alt sammen meget hurtigt. Barry han flytter ovenkøbet til en lille by i Mina, hedder den, i Arkansas, hvor han får sådan nærmest forvandlet hele byen til sit eget hvidvaskningskontor med adskillige banker, der ikke laver andet end at servicere ham. Så det hele kører bare derudad for Barry Seal. Men det kan naturligvis ikke blive ved med at gå godt. Diverse law enforcement organisationer begynder at snuse lidt til Barry, og i Det Hvide Hus så erklærer Ronald Reagan, at der skal være krig mod stoffer og den slags. Så Barry han får sværere og sværere ved at holde alle boldene i luften, og hele showet her bevæger sig mod den uundgåelige katastrofe. Så det er historien i American Made, og den er instrueret af Doug Liman, og ham kender vi jo helt tilbage fra sådan noget som Swingers i tidens morgen. Han lavede The Bourne Identity, Mr. and Mrs. Smith, Jumper, så han har lavet nogle af de her store action sci-fi film og sådan noget, Edge of Tomorrow. Men han har jo altså også fået plads til sådan en som Fair Game, som er en politisk thriller, og The Wall har han også lavet sidste år, som sådan også er noget lidt andet end de her store big budget Hollywood film. Så det er ikke helt mærkeligt for ham at tage fat i den her American Made historie, som jo igen er baseret på en sand historie. Det er som sagt Tom Cruise, der spiller hovedrollen som Barry Seal, og han har jo det her med at være lidt hit and miss, den kære Cruise. Han har været inde i et rigtig godt run i lang tid.
med Jack Reacher, den fantastiske Oblivion, Edge of Tomorrow, Mission Impossible, Rogue Nation. Så der var virkelig sådan en god række af super fede Tom Cruise film der. Men så var det jo, der kom Jack Reacher 2, der er forfærdelig. Og The Mummy remaket, som ikke rigtig blev noget hit. Og så kom den her American Made, som heller ikke har været det store hit. Men okay, fair nok, det skal nok gå alt sammen. Han har jo Mission Impossible 6 og Top Gun 2 lined op til i kommende fremtid. Det skal nok gå alt sammen for Tom Cruise. Men han er altså lidt op og ned nogle gange, den her, der synes jeg nok. Det er Domhnall Gleeson, der spiller Monty Schaefer, der er Barrys CIA-kontakt. Og han har jo haft nogle helt fantastiske år her i den seneste tid der. Han havde jo adskillige Oscar-nominerede film med til samme Oscar-uddeling. Men altså, bare i de sidste par år har vi set ham i Unbroken, Ex Machina, Brooklyn, Star Wars Force Awakens og The Revenant. Så det går godt for ham. Så lad os bare sige det på den måde. Det er Sarah Wright, der spiller Lucy Seal, der er Barrys kone. Jeg kender hende ikke særlig godt. Hun har været med i 21 and Over. Hun er med i Marry Me tv-serien. Ja, igen, meget sød pige, men jeg kender hende ikke. Og det er Jesse Plemons, der spiller sheriffen i den der lille by Mina, som Barry han får overtaget. Ham har man måske set i Fargo i... Er det anden sæson? Det er jeg ikke sikker på. Det kan godt være det første. Nej, jeg tror det er anden sæson. Under omstændigheder, han var med i Fargo, og så var han med i Tidens Morgen i Friday Night Lights. Og så dukker Caleb Landry Jones op som JB, der er Barrys kones bror, som er sådan en total hustler-taber. Og han kan spille virkelig ekstremt klamt, og gør det ofte. Han gjorde det i Twin Peaks The Return, var han vildt klam, og han var vildt klam i War on Everyone, som vi anmeldte her i kassen. Han var også med i Antiviral, hvor han også var klam, og så var han med i som Banshee i X-Men First Class, hvor han var relativt normal. Så det var Caleb Landry Jones. Ellers er der ikke sådan super mange kendte navne på rollelisten. Vi har en masse karakterer med. Vi kender Oliver North, Noriega, Escobar, alle de her folk. Men de bliver ikke spillet af særlig kendte folk. Der skal jo helst ikke være nogen, der overskygger The Cruise alt for meget jo. Here's how the operation worked. I'd load up with guns in Mina. Then, using Schaefer's intel, I'd bypass any law enforcement and fly straight to the cartel's airstrip in Medellin. Bueno, moviéndose pues! The Colombians, well, they love them guns. Then I'd load up with fresh powder and fly on to the Contra training camp. The Contras hid the coke in fishing boats and sailed it up to Miami. Meanwhile, I'd get another load of powder, take it back to the States with a quick stop to refuel in Panama, under the protection of my old friend, Colonel Noriega. Congratulations on your promotion, General. Of course, he'd get his cut too. On the way back, I'd keep an eye out for the DEA, and then I'd dump it all in the swamps of Louisiana. The operation got so big, I had to get some help. American Made lægger ud med at etablere en energisk, kaotisk stil. Altså Universal-logoet i starten knitrer og får pludselig sådan et videolook, og vi kommer ind i sådan en vild montage med tv-klip fra der viser tidens emner, og diskomusikken brager ud af højtalerne, og Jimmy Carter han holder taler om nationens tilstand, og det er alt sammen sådan, som filmen vælger at sætte tonen an. Umiddelbart virker det meget friskt og frækt og indbydende, og det er alt sammen meget fint. Barry han begynder ret hurtigt at lege fortællerstemme på via sådan nogle videooptagelser, han laver i en eller anden forbindelse. Og de her videooptagelser, eller lyden fra dem, fungerer som sådan en voice-over i løbet af filmen, der sådan giver American Made en chance for sådan at hoppe videre til det næste spændende.
Og oven i det, så har vi sådan en relativt kaotisk kamerastil, som er sådan ofte håndholdt. Der er sådan crash zooms og hurtige klip og stillbilleder ind i det hele, og freeze frames og alt det her løjse. Så der foregår en del sådan visuelt og audiovisuelt her i American Made, og der går ikke så lang tid før den der stil begynder at blive en lille smule anmasende og lidt for kaotisk. Den her voiceover montagestil, som filmen kører, er svær at håndtere, fordi den har en tendens til at skabe en vis form for distance til historien og karaktererne, fordi man flyver ind og ud af scener og får aldrig rigtig en chance for at komme tæt på noget. Det kan virke, den der stil. Altså Goodfellas er jo skoleeksemplet på at få sådan et memoir med sådan en voice-over-stil til at virke. Altså det er jo en fabelagtig film. Man kan også tage en nyere ting, som for eksempel The Big Short, som også har den her effektive, energiske stil med freeze frames og flashbacks og mærkelige ting og alt sådan noget der, og arkivklip og sådan noget. Det virker meget kaotisk, men det virker rigtig godt for den film. American Made er altså ikke lige så heldig med sin stil. Den bliver lige lovlig larmende og kaotisk og ufokuseret undervejs. Hvis alt andet i filmen var top dollar, så kunne man måske leve med det, men det er desværre ikke tilfældet. Lad os starte med lige at kigge nærmere på manuskriptet eller på historien. Manuskriptet er krediteret til Gary Spinelli, som ikke har lavet andet overhovedet, og det er krediteret som et originalt manuskript, altså der er written by. Men det er jo en virkelig historie, og der ligger vist nok et par bøger om Barry, som man formodentlig har taget noget fra. En af dem er for eksempel den, der hedder Smuggler's End, The Life and Death of Barry Seal af Del Han, og det virker som om umiddelbart på mig, det er den, der er taget mest af. Jeg mener, han var en FBI-agent, ham forfatteren, der har skrevet den. Og i store træk, så holder filmen sig jo til de virkelige hændelser, som der skete med Barry. Ja, han arbejder sammen med CIA. Ja, han var smuglet narko og alt det her løjser, og tidsperioden er også den korrekt placeret og sådan noget. Men man skal ikke dykke særlig langt ned i historien om Barry, før det bliver tydeligt, hvor meget fiktion der også er i American Made. Altså bare tage sådan noget simpelt som, at Barry ikke så ud som Tom Cruise. Han var en gut på 150 kilo, der ikke just havde det charmerende smil, som Tom Cruise har. Ej, fair nok, det går nok. Men Barry havde heller ikke helt det job, som filmen beskriver, han har i starten. Barrys kone og børn, som de præsenterede i filmen, er ikke helt korrekte. Barrys forbindelse til CIA og smugleroperationen, som de har kørende, er heller ikke helt korrekt. Og Barrys transaktioner med narkokartellerne er heller ikke helt korrekt. Og den hovedkontakt, som Barry har til CIA, er en fiktiv karakter. Ja, jeg ved godt, vi er i filmens verden, og jeg ved godt, at man skal tage sig lidt frihed nogle gange for at få en historie til at virke. Men jeg synes, når man begynder at læse op på den sande historie om Barry Seal, så føles det altså som om filmen her tager sig lidt for mange friheder. Og fidusen er jo, at det er jo en spændende historie. Virkeligheden er en spændende historie. Man behøver som sådan ikke at lave så forfærdeligt meget om på den. Og der er mange andre projekter, der har haft held med at tilbringe tid i samme tidsperiode. Altså Air America fra 1990 med Mel Gibson og Robert Downey Jr. tager jo fat i det her med CIA's skumle smugleroperationer og sådan noget. Den handler om noget af det. Ikke direkte det her, men noget lignende. TV-serien Snowfall fra HBO her, som første sæson kørte i 2017 her, den hiver fat i kokainepidemien i starten af 80'erne i USA, og noget af det, den også har med, er de CIA-agenter, der sørger for at importere narkoen til USA. I tidens morgen så skrev Gary Webb
den bog, der hedder Dark Alliance, The Story Behind the Crack Explosion, som handler om CIA's crack, cocaine, eller involvering af CIA i crack cocaine-epidemien. Og den bog blev senere af omveje til den film, der hedder Kill the Messenger i 2014 med Jeremy Renner, som altså handler om en journalist, der efterforsker de her virkelige begivenheder med smugling af narko og sådan noget, som Barry er involveret i. Som andre ord, de her begivenheder er blevet dækket før, men det betyder ikke, at der ikke er flere historier at fortælle. Det betyder, at der er masser af spændende ting, der foregik i den her periode omkring de her begivenheder. Men det betyder altså også, at man skal gøre sit fodarbejde ordentligt, og man skal bringe sit A-game, hvis man vil blande sig i den her diskussion. Fordi der er altså nogle fede tv-serier, nogle fede film, der har rodet rundt i det her materiale før. Jeg synes ikke, man kan påstå, at American Made bringer sit A-game til bordet. Og jeg tror egentlig, mit største problem med filmen er Barry-karakteren i sig selv. Altså den måde, som filmen præsenterer ham på. I Tom Cruises hænder, så er Barry en storsmilende, djævelsk, charmerende gut, der bare sådan skøjter igennem livet. Hver gang han havner i problemer, så åbner en ny dør sig for ham, og han får mere succes, end han havde før. Han er højrøret, egoistisk og tilsyneladende usårlig. Men hvem er han? Altså, hvem er han sådan bag facaden? Det har vi ingen anelse om. Det får vi aldrig at vide i den her film. Selv ikke i de der tilståelsesbånd, han sidder og optager undervejs, som sådan ligesom leverer voiceoveren i filmen. Det er sådan noget, det er sådan overfladisk, hold kæft, hvor er sej og heldig attitude, som Barry har. Både i filmen og i de der tilståelsesbånd og i det hele. Det nytter altså ikke, at vores alt dominerende hovedkarakter er så overfladet, som Barry er. Han skal vise en eller anden form for menneskelighed. Vi skal kunne holde med ham på en eller anden plan, at holde af ham, og det mindst prøve at forstå ham på en eller anden plan. Og der skal ske et eller andet med ham undervejs i den her historie. Han skal blive påvirket af sin oplevelse. Det nytter jo ikke bare, at man har en karakter, der er identisk fra start til slut. Og det er Barry. Filmens Barry Seal gennemgår ingen forandring overhovedet. Altså karakteren er fuldstændig den samme som i første scene i 1978 og i sidste scene i 1985, eller sådan cirkus. Der opstår ingen selvindsigt undervejs, der er ingen erkendelse af fejl eller noget som helst. Og det hjælper naturligvis heller ikke, at Tom Cruise han har det her flashy smil og perfekte hud og det hele, og ser identisk ud i 1978 og 1985. Altså det hårde liv, som Barry Seal har været igennem, og hans oplevelser har overhovedet ikke påvirket Tom Cruises udseende. Man kan ikke se forskel på første og sidste scene i filmen. Og problemerne med, at Barry er så overfladisk, bliver forstærket af, at alle andre karakterer i filmen er endnu mere overfladiske. Nogle af dem er decideret fraværende. Altså, vi ved intet om Barrys kone. Tag bare sådan en som Goodfellas, for eksempel, bare for at sammenligne den igen. Hvor meget ved vi ikke om Karen? Hvor meget kan vi ikke sætte os ind i hendes situation? Altså hovedrollens lidende kone der. Vi ved intet om Lucy i den her film, Barrys kone. Vi ved intet om de andre piloter, som Barry hyrer undervejs for at holde det hele kørende. Pludselig er der 4 ekstra piloter. Vi får ligesom navne på dem. Der var travlt, vi er nødt til at hyre Benny, Hugo og whatever. Og man får dårligt deres ansigter at se. Og så er hele operationen i gang. Og så ser vi pludselig 5 fly flyver afsted mod Nicaragua i stedet for 1. Og så er det bare sådan, hvad skete der? Selv Pablo Escobar og hans drenge, de er enormt todimensionelle. Og det hjælper heller ikke, at de er spillet af fuldstændig tilfældige, ukendte skuespillere, der slet ikke brænder igennem. Altså, Pablo Escobar træder ind i scenen, så skal han virkelig brænde igennem, ikke? Og specielt efter man har haft en tv-serie som Narcos, så nytter det jo ikke noget, at man bare hyrer en eller anden tilfældig ekstra fra gaden til at spille, overdriver lidt, men til at spille den her ikoniske figur. Det nytter altså ikke noget. Og man kunne jo fristes til at tolke alt det her som en konsekvens af, at Tom Cruise har hovedrollen, og han ikke vil have, at der er nogen, der ligesom overskygger ham undervejs. Alt andet lige, så er han ikke engang producer på filmen, og projektet har været i udvikling uden ham, hvad jeg kan forstå. Så jeg tror ikke engang, det er hans skyld. Det er altså bare stilen, man har valgt her.
Så vi har altså denne her lidt for kaotiske film med overfladiske karakterer. Så kan man spørge sig selv, er der noget, vi kan gøre for at ødelægge helhedsindtrykket endnu mere her i American Made? Ja, det er der desværre. Vi kunne for eksempel gøre det, som film har valgt at gøre her, og behandle alt som en joke. Altså, se hvor sjovt det er, at Tom Cruise han flyver rundt i Nicaragua og bliver skudt på. Hose, pludselig bliver han hyret til at smule kokain, for siger, hey, har man hørt noget lignende? Jamen, det er hilarious. Og er det ikke bare lovklaskende sjovt, når både DEA, ATF og politiet og FBI dukker op for at arrestere ham? Er det ikke bare fantastisk? Nej, det er det ikke. Jeg synes virkelig, det er et problem, at alt skal laves til en joke i American Made, fordi dermed bliver alt overfladisk. Og de i forvejen overfladiske karakterer virker pludselig skødesløse, og hele plottet kommer til at virke urealistisk, når det får den her behandling. Og som allerede nævnt, altså det er en spændende historie det her. Lav den dog straight. Altså det er jo en sand historie det her. Virkelig, virkelig spændende sand historie. Hvordan i alverden det kan lykkes at lave en sand historie til denne her film, det er mig en gåde. Det her, det er den mest urealistiske, virkelighedsfjerne, fladpandede 80'er actionkomedie. Altså, jeg forventer hvert øjeblik, at Action Jackson skal springe frem fra et hjørne, og det kan jo ikke være meningen. Altså, bare tag sådan noget som, altså, jeg kan næsten ikke sige sådan, de gør det til en fucking joke, at Barry, han må holde vejret, hver gang han starter sin bil, fordi han ikke ved, om det her det er dagen, hvor den vil eksplodere. Altså, det nytter jo ikke noget for helvede. Sådan kan man ikke fortælle en historie. Det er meget frustrerende. Ej, jeg synes ikke, American Made holder. Den er ikke sjov, og den er ikke charmerende. Det er en larmende, kaotisk film, der ikke virker synderligt interesseret i at kaste lys over det reelle emne, den behandler. Den sætter fladpandet humor højt, og den er ligeglad med dybde eller nuancerede karakterportrætter. Og den er i hvert fald fuldstændig ligeglad med nogen som helst forbindelse til virkeligheden. Det er ikke optimalt, ikke overraskende. Prøv at høre. Tag sådan en film som War Dogs fra 2016, som jeg ovenkøbet har anmeldt her i kassen. Den gjorde det helt rigtigt. Den var også baseret på sande begivenheder. Den føltes troværdig, selvom det var skæg og balladehistorie. Stilen var vild, men den var ikke overdrevet anmasende. Og den film, altså War Dogs, vidste præcis, hvornår den skulle skrue ned for humoren og op for dramaet. Og vigtigst af alt, så er det en meget interessant udvikling, specielt hovedkarakteren gennemgår i den film War Dogs. Den har ganske enkelt alt det, som American Made burde have, men ikke har. Så for at opsummere, drop American Made og se eller gense War Dogs. American Made er på vej ud på DVD, Blu-ray og 4K UHD i det meste af verden. Der er en del ekstra materiale på, men jeg tvivler på, at der er noget, som behandler filmens mindre imponerende sider. Gå ind på ikassenshow.dk for at se billeder for filmen. Der kan du også abonnere på dette show og sende en besked til undertegnet. Du lytter til I Kassen med David Bjerre.